Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Den gang skal jeg reagere til en filmtrailer, det er nemlig Red One officiel trailer 2. Så vi fik tjekket Red One trailer 1 for noget tid siden, rigtig lang tid siden efterhånden. En rigtig sådan en, kan man sige, en juleskør eventyrfilm. Så jeg ved godt, det er blasfemisk, skal vi lige kigge på noget jule noget i her i oktober måned, når Halloween er ved at ramme døren. Men man kan sige, det er også lidt blasfemisk sidst, fordi der var det sådan mere i sommerperioden. Eller jeg ved ikke, hvad der er mere blasfemisk med det ene eller andet. Men i hvert fald, jeg kunne godt lide den første trailer, vi så. Det var en rimelig fed cast, de havde. Selvom det er sådan lidt klassisk med, julemanden er blevet kidnappet, nu skal nogen prøve at redde ham, ellers så bliver julen ikke til noget. Og så vidt jeg husker, så ved de ikke, hvem der har taget ham. De har en mistanke om, det måske er Krampus. Men der var måske også en lille, så vidt jeg husker, en tegn på, at det måske var en anden, der har gjort det, så. Men det kan være, at vi får lidt mere svar på det, om det er Krampus, eller om det er en anden, der har gjort det, eller Krampus har været med ind over det, det ved man jo heller aldrig. Men ja, det må vi jo se. Ude fra den kommer tæt på november 15, så. Ja, tæt og tæt, ja. Man kan i hvert fald lige nå at komme lidt i scenen inden julen, eller inden december rammer til. Jeg tror, at de kunne nok godt have udgivet den, måske sådan den første uge i december eller andet, og så havde det været fint, men ja. Det er måske lige skulle sælge, om nogen har allerede gået i julestemning allerede, og der er allerede nogen, der er i julestemning, når det rammer november, så. Ja, anyway, lad os bare gå i gang, så let's go. Christmas tree and Christmas party hop. This will go on. Hi, Jack. Cool place. Welcome to the North Pole. Come again. Last night, Red One, also known as Saint Nicholas of Myra, was abducted. Are you saying Santa Claus has been kidnapped? You're the best tracker in the world. You're gonna help us find him. I work alone. You used to. I'm not gonna like you. I can tell right away, out of everyone here, I like you the least. Garcia? What the hell? Shall we do the thing? I'm afraid we're gonna have to. You're mine until we find him. Oh, God! I suggest you get going. Claws! We doing some last-minute Christmas shopping? Toy stores. Toy stores what? The supply closets are portal stations for the North Pole transit system. Grab a car. We're gearing up. How did... I adjusted its reality. And does that... No, it doesn't work on everything. No, you can't try it. No, you can't drive. No more questions. Now get in. Whoever took Nick... They're extremely dangerous. With a tale as big as a... I think if you don't need me here, I might just go back to the car. We are 24 hours to Christmas. We need to find him. Let's save Christmas. Say it. I'm not gonna say that. Things are about to get real. Cover us! We got snowmen! Well, it was nice to meet you, Cal. Good luck with everything. PT-13, yeah.
who had guested. Interessant. Synes ikke rigtigt, vi fik så meget mere, udover at vi fik lidt mere action scener og så videre, og så føler jeg lidt, at jeg genbrugte lidt af de mange, hvad kan man sige, de mange fra de tidligere trailer også. Lidt mere historie med, men åbenbart, fordi jeg synes ikke, Chris Evans karakter fik vi ikke så meget at vide om den sidste trailer, så vi nu fik at vide, at han er en af de bedste sådan, til at finde folk, hvilket så også giver mening, hvorfor de har få fat i ham, så han kan finde julemanden. Og så får vi også lidt mere indblik i den her univers, at legetøjsforretninger har faktisk portal mellem Nordpolen og sådan lidt, så de kan hente legetøj. Hvilket selvfølgelig ikke giver så meget mening, fordi legetøjsbutikker er jo ikke kun åbne i juleperioden, men også hele tiden, men det kan være, det er en helt anden historie. Men jeg kunne godt lide sådan nogle af designs på nogle af monstrene og så videre, og så fik vi også lidt mere nyt legetøj at komme efter. De der robot-ting der. Og indtil videre så virker det stadig som om, det er Krampus har gjort det. Så det virker også som om, nogen har prøvet at tilfange nogle af de her forskellige ting. Altså det var sådan Halloween i stedet her. Ja, græskar, så godt kunne lide Halloween, den hovedløse rytter. Og så hende der, ved jeg ikke lige helt, hvem hun skal forestille. Men så de ved ikke, om det er også måske en anden person, der prøver at fange alle de der holidays, eller om Krampus prøver at fange alle de der holidays der. For hvad, det ved jeg så ikke, men i hvert fald lidt interessant ser det ud, i hvert fald selvfølgelig, det har ikke rigtig hypet mig op omkring det, men det virker som om, det er noget, jeg godt vil tjekke ud, for det virker som om, det er sådan en god sådan action julefilm show, så det er i hvert fald nok noget, jeg kunne finde på at se, hvis den kommer i danske biograf, det kan jeg ikke huske, om det bliver annonceret på den måde. Og så er det også lidt sjovt, at det sådan, at man ikke smelter i solen, og selvom du prøver at smelte deres ansigt, så kommer de stadig tilbage igen, så det er lidt interessant. Ja, jeg kan også godt lide logoet, det ved jeg ikke, om jeg har fortalt sidst, men det Red One, hvor det så midten skal forestille at være juletræ, sådan imellem, det er sådan lidt, det er også sådan lidt sjovt fundet på. Men ja, der er vist ikke så meget andet at sige her, fordi igen, det er nærmest som om, det er bare gennembrugt nærmest 98% af scenerne fra den sidste trailer ind her. Måske nogle af dem er på det en standet og lidt, så det er lidt mere kontekst, men ja. Ikke så meget nyt i det, men igen, det virker til, det er stadig noget, jeg gerne vil se i hvert fald. Men jeg tror, det var alt for denne gang, så hvis I kunne lide videoen, så giv gerne like. Kom til at skrive ned, hvad I synes om videoen. Kom til at skrive ned, hvad I synes om den her trailer her. Om I regner med, at jeg skal se Red One, når den udkommer. Eller vente på, hvad folk siger omkring det, eller anmelder siger omkring det i hvert fald. Fortæl mig gerne, jeg skal mene om det nede i kommentarfeltet. Vi har sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der. Og hvis I kan lide, hvad I så, og godt tænke at sætte flere videoer for mig, jamen, så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis I også tid, så skal jeg også tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det vil jeg i hvert fald sætte meget stor pris på. Men ellers, så er det ikke så meget at sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Så, hej hej!